sige lige, hvad man vil. I den forløbne uge har der været en debat om sproget, sproget hos de danske rappere, især om deres måde at omtale kvinder på. So, luder, bitch går igen i teksterne. Forfatteren Hanne-Vibeke Holst adresserede sidste weekend en kommentar til den danske rapper Nieren. Du er fucking sexistisk, Nieren, skrev hun i Politikken, og spurgte, om han ikke bør tage et ansvar, hvis hans tekster forvolder skade. Kan der ikke være en sammenhæng mellem flere og flere grove voldtægter, og så blandt andet Nierens måde at fremstille pigerne på, spurgte hun videre. Men er det tilfældet, eller er det bare de gamle, der som sædvanligt ikke forstår de unge og deres måde at tale på? Og lad mig lige sige, at hvis man hører til de mennesker, der bliver fornærmet over skarpe ord, så er der nok at blive fornærmet over i dette indslag. Det er torsdag aften. Vi er taget til koncert. Klokken nærmer sig 11. Vi skal til rapkoncert. Manden, vi er kommet her for at møde, det er ham her. Han hedder Niels Roos, bedre kendt som Nieren. Lad lær blå mit hej. Tør gå din vej. Du kan ikke boge dig. Han er 25, han er fra Aalborg. Han har lige netop udgivet sit debutalbum, der hedder Årgang 79. Og anmelderne er enige i, det er godt. Berlingske Tidende skrev stærke sager. Fantastisk fortalt og musikalsk forløst. Har spillet flere shows, knippet flere hoes. Jeg får stille diagnoser for en pille til at roe. Lad være snak, som om du ikke ved godt. Du hader alt, der er lidt succes. Og fuck dig, og hvad du siger til din kæreste, men den fucking tog ned med årgang 79. Nierens tekster handler om aggressioner. Dit stikker svin, du redder sagen, som du ligger i. Du vil altid være helt til grin, fundet af et lag af benzin. De handler om at tage stoffer. Om du til tjal eller crack, så tænd op og ryg til det her. Og de handler om kvinder, eller som Nieren siger det. Kelly. Hey, jeg er ked af det, der skete, men nu er det for sent. Sig for det! Lad mig se dig vise hele holdet, du kan danse. Med en krøllet 50'er i din trussekat. Op og stå, klap dig selv i røven. Så Nieren, han er altid på sig. Røsten til, du ikke kan gå. Nu skal vi møde en kvinde, der slet ikke passer ind her. Hun er for gammel, og hun kan ikke lide Nieren. Det her med, at han omtaler kvinder som so, luder og så videre. Hvad siger du til det? Ja, det er jo ikke særlig heldigt. De går i deres egen lille rundkreds og fatter ikke, at resten af samfundet jo taler et andet sprog. Det er jo den manglende situationsfornemmelse, at man ikke kan komme og bruge sit eget lokale sprog i alle sammenhænge. Det er der, det går galt. Tine Stubbe Østergaard er ikke alene om den holdning. I Politikken i lørdags beskyldte forfatteren Hanne-Vibeke Holst, Nieren og de andre rapper for at lukke, citat, så fucking meget sexistisk og voldsforherligende lort ud, at man skal lydisolere sig for ikke at blive sølet til. Citat slut. Hvad siger du til, at han kalder kvinder for luder og sol? Jamen for fanden, det tager jeg bare med et smil, altså. Det tager du bare med? Ja, det kan jeg sagt. Det kan jeg ikke i små år. Vil du finde dig i at blive kaldt for sol eller luder? På den gode måde, ja. På den gode måde, hvad vil det sige? Jeg kan godt være en sød så. Og en sød luder. Det kan man. Det er nyt for mig. Altså, han er jo god til at rappe. Så er det jo bare måske nogle dumme tekster. Men han er stadig god til at synge dem. Der bliver skrevet en hel del om mig. Og mit grimme fjæs. I tidsskrifter, blader og alt muligt pisse her på tiden. Og et ord, der bliver ved med at gå igen i de her artikler, er et ord, som jeg aldrig nogensinde har brugt. Og på et nummer, men det er overført betydning. Det er ordet gangster. Jeg er ikke nogen fucking gangster. Jeg er en fucking ballademager. Han er fra Tyskobø, 79. Vokset op på stue 14 i det bagerste vers. Glem fra Tysko, navnet taler for sig selv. Men du får i sku historien om ham. Der var til dig, Lisbeth. Tak for i aften, Aarhus! Aarhus! Koncerten er forbi nu, men vi er ikke færdige. Vi har sat Tine Stubbe Østergaard og Nieren Stævne ude bagved. Det der sprog, hvorfor luder so, bitch? Det er sådan, jeg snakker. Det er jo min opvækst. Altså, jeg er opvokset i et,
i et miljø, jeg vil næsten sige et samfund, ikke? Hvor det er, som man snakker. Så det er ikke noget, jeg prøver at lære nogle folk, at de skal snakke sådan. Det er simpelthen sådan, som jeg snakker. Og de steder, hvor jeg kommer, der snakker man sådan, og man tager, der bliver ikke taget så tungt på det. Det, der ikke er sjovt, det er jo, at folk går rundt derhjemme, og så er det de 3-årige barnebarn, der kommer og siger, fuck dig, lidt smæt så, fordi de ikke kører efter, når de skal til at ind og spise. Det er ikke et spørgsmål om dårlig indflydelse, det er et spørgsmål om dårlig opdragelse. Jeg siger ikke fuck dig til mine forældre. Er du sindssyg? Er du klar over, hvad der skete, hvis jeg sagde fuck dig til mine forældre? For jeg æder med røven på komedie, kan jeg godt love dig. Det har ikke en skid med dårlig indflydelse. Lad mig snakke færdig. Det har ikke en skid med dårlig indflydelse fra musik at gøre. Det har simpelthen noget at gøre med dårlig opdragelse. Det har noget at gøre med, at du lærer dine børn, hvornår de skal bruge de ord, hvornår det er i orden, og lige slappe lidt af og bruge lidt mere slap af sprog. Altså, der er forskel på bare at gå og sige luder og so og råbe alle. Og så brug det, når man er i det fora, hvor det er acceptabelt. Ja. Altså, jeg har en god opdragelse. Jeg går ikke hjem til min mor og siger, hvad så din fede kælling, smækker du ikke noget mad på bordet til far, mand? Det gør jeg ikke. Altså, jeg har en god opdragelse. Det, der bekymrer mig, det er jo, at nogen går i deres egen lille klub, om jeg så må sige, deres egen lille gruppe, og overhovedet ikke lærer den der situationsfornemmelse. At de udvikler ikke evnen til at kommunikere med nogen, der ikke ligesom dem selv. Ikke? Men er der sådan en indflydelse af det, de hører? Er det det, du siger? Ja, fordi det er også det, de små børn, de ser op til de store, og de store ser op til de endnu større, og så har vi så hele en kommerciel industri, der også spekulerer i, hvis du har et lavt selvværd, hvis du er usikker på dig selv, så kan du så bygge det op på og rette ned på nogle andre, men det er jo ikke et holdbart selvværd, vel? Og så er Nian pludselig været hammerstiv og aggressiv og slået en drækker ned og taget en dame. Jeg fatter ikke, når hun gider lidt til jeres pis. Lad mig være bitch, I kan alle sunde nærpe. Mit liv, mine regler, min konsekvens. Du kan lave sjov med det, men der er jo nogen, der ikke er til skældner der, vel? De går rundt i den der hadeverden. Det kan jeg så bare ikke se, hvorfor jeg skal hænges op på, fordi det er også den verden, jeg er et produkt af. Alt det, som du sidder og nævner nu, og alt det, som du sidder og siger, at der er nogle forkerte ting i samfundet, og nogle forkerte ting i verden, det er det, jeg er et produkt af. Jeg er vokset op på de samme præmisser. Jeg er vokset op i det samfund, som indeholder alle de ting, som du siger. Det er derfor, jeg er blevet, som jeg er i dag. Derfor skal man gå efter bolden og ikke efter manden. Jeg er et produkt af det her samfund, så hvis du synes, der er et eller andet, der er galt i det, jeg siger, og den måde, jeg er på, og den måde, jeg udtrykker mig på, så er det samfundet, der skal rettes op på. For jeg er en kunstner, og jeg skildrer samfundet, og jeg skildrer det miljø, jeg kommer fra. Ja, du har jo også lige valgt lidt. Nu har jeg læst din biografi. Altså, du synes jo, de der farlige gangsterrapper fra USA var så interessant, så altså, du lige selv skulle lege lidt med... Følgelig synes jeg det. Ja. Men har det så ikke mere at gøre med, at der er noget galt med det samfund, jeg er vokset op i, end at der er noget galt med det musik, jeg laver? Jeg skildrer bare det samfund, som jeg er vokset op i. Alle de ting, som du sidder og siger, som der er i vejen og som der er galt, jeg kan godt se det, og jeg giver dig fuldstændig ret i det, og det er det, jeg er et produkt af. Så derfor skal du ikke se mig som en eller anden, der kommer og fucker hele verden op. Du skal se mig faktisk som et nødråb. Du skal se mig, når der er folk, der kan gå ud og blive ligesom ham, er det så ikke på tide, vi begynder at gøre noget for, at der ikke er folk, der bliver ligesom ham? Du leger med de ord, som luder og beats, ikke? Og realiteten er jo, at der bliver flere og flere prostitueret, og det er jo sådan en, altså det er jo sådan en noget, der følger med den der, at de, oh, men vi kan bare sige fuck dig og smæt så osv. Men der er faktisk nogen, der går hen og misbruger andre mennesker på den måde. Den er lidt tynd at klynge rapmusik op på det der. Synes du ikke det, at der kommer for mange prostitueret? Det er jo en del af det. Det er jo en del af det. I USA, der kører det her, være pimp, det er enormt smart. Hvad er en pimp? Jamen, det er jo en alfons. Hvad er en alfons? Det er ikke USA, vi er i Danmark nu. Det kan være, at du mener, at folk ikke går ud og gør noget bestemt, når de har lyttet til dine tekster. Men hvis nu det er tilfældet, at der er nogen, der gør det, mener du så, at du har et ansvar for det? Det vil jeg ikke sige, fordi sådan, det eksempel, jeg altid plejer at bruge, det er, at jeg har lavet rigtig, rigtig, rigtig meget lort i mit liv. Men der er ikke noget af det lort, jeg har lavet på grund af det musik, som jeg lytter til. Jeg har det okay, så længe jeg er fucking høj. Verden drejer en ekstra gang, og smerten den går op i røg. For lige der er jeg cirka lykkelig. Hvorfor skal jeg altid prøve at presse den et stykke til? Det er så naivt at tro, at en simpel pladeudgivelse, den kan rykke så meget på ens mentale tilstand. Hvis du er kriminel eller hvad du er, så er det en mental tilstand, man har, og det er ikke noget, der kan komme fra en simpel pladeudgivelse. Det er simpelthen noget med at have en fascination af det miljø og blive tiltrukket af det. Jeg mener, jeg har et ansvar for mine egne handlinger, for hvad jeg foretager mig i mit liv. Det, som man ser nede på scenen, som hører på min plade, det er mig som kunstner. Og det, der er min pligt, du ved ikke, eller hvad man skal kalde det som kunstner, det er at udtrykke samfundet, som jeg ser det. Det er fuldstændig som kunstner altid har gjort det. Hvis mine tekster de er for grove og de er for hårdt slående, så er det verden, I skal lave om på, for det er den, jeg rapper om. Gud velsign jer alle fucking sammen.
Tusind tak for i aften. Double A! Double A for Aalborg, byen, hvor Niels Roos alias Nieren voksede op.